Er det ikke utroligt, at dette rengøringsmiddel er fremstillet af majs og sukkerroer? Det kan være svært at forestille sig, men løsningen i den cirkulære økonomi kan være overraskende, takket være vores innovative produktudvikling. Dette produkt er en del af Kilto Pro Natura-serien, der er udviklet med tanke på hele produktets livscyklus, fra råmaterialer til produktion, brug, bortskaffelse og genbrug. I Kilto Pro Natura-serien er alle råmaterialer fra fornybare ressourcer og kommer fra naturen. Vi bruger de overskydende, uspiselige dele af majs og sukkerroer for at sikre, at rengøringsprodukterne er miljøvenlige. Vi har taget hensyn til, hvordan produktet påvirker miljøet efter brug. Alle plantebaserede råmaterialer, der anvendes i Kilto Pro Natura-serien, er biologisk nedbrydelige, hvilket betyder, at de hurtigt nedbrydes til kuldioxid og vand, og ikke danner nogle vedvarende forbindelser, der er skadelige for naturen. Natura-produktemballagen er fremstillet af genbrugsplast i stedet for nyt materiale. Efter brug kan emballagen genbruges, så den kan blive omsmeltet til plastgranulat. Produkterne overholder desuden høje sikkerheds- og kvalitetsstandarder. Alle Natura-produkterne bærer svanemærket, hvilket betyder, at de er miljømæssigt forsvarlige og har en minimal klimapåvirkning i hele deres livscyklus. Produkterne er desuden uden parfume, og de fleste af dem bærer det finske allergi-, hud- og astmaforbunds allergimærke. I Kilto Pro Natura-sortimentet kan du helt sikkert finde det produkt, du leder efter, uanset om det er et universal rengøringsmiddel, opvaskemiddel eller glasrens. Du kan kende Kilto Pro Natura-produkterne på Natura-mærket.